Mere end 50 års erfaring har gjort Mybro til eksperter i den professionelle fastgørelse af rør, støjreducering og brandsikring. Det komplette sortiment i rørbøjler indeholder avancerede løsninger til alle applikationer i byggebranchen og industrien. Rørbøjlerne anvendes til sanitære installationer, aircondition, køle- eller ventilationssystemer og til installationer, hvor der kan forekomme meget høje eller lave temperaturer. Mybro rørbøjler kan også anvendes til fastgørelse af tunge rør med dynamiske belastninger. Som et praktisk eksempel for et enkelt produkt har vi valgt rørbøjlen Optimal. Selv ved fuld åbning af bøjlen yder Optimal stadig fuld understøttelse af rørene. Du kan med kun én hånd åbne og lukke rørbøjlen, og det unikke låsesystem i bøjlen forhindrer utilsigtet åbning. Rørene forbliver under montagen frit drejelige og kan efter endelig fiksering hurtigt fastgøres ved at montere låseskruen. Med Mybros rørbøjler løses opgaven. Effektiv lydisolering opnås med det elastiske lydisoleringsmateriale Demgolast, let at genkende ved farverne i siderne, som fortæller om den konkrete anvendelse for disse rørbøjler. Mybros rørbøjler forhandles i Danmark gennem Jevit.